Jeg sidder her med rotten Tyson. Han er 5 år gammel, og vi står desværre i en situation, hvor det er, at far ikke er her mere. Det vil sige, at mor har ham alene. Han gik desværre bort for et års tid siden. Det betyder, at det er, at nu skal mor selvfølgelig lige pludselig til at træne hund, og det har hun jo ikke gjort i de første 4 år. Hun har heller ikke gjort det i hele livet, hvor far egentlig har haft trænet schæferhunden, og egentlig gjort det fornuftigt, kan man sige. Men nu står hun med det her alene, når han nu ikke er her mere. Og Tyson er stresset, det kan vi jo høre. Og vi kommer altid, altså vi kan aldrig sige minus stress, når det er, at vi træner, og den slags hunde, vi får ind i træning. Altså stress er altid en del af det, og sådan er det. Det er, fordi ellers så var den her ikke, hvis det var en hund i balance og alt muligt andet, som vi gerne skulle få hundene hen til at blive på den lange bane. Jamen, så kom de her jo ikke. Tyson har jo det, at det er, at derhjemme der går han også med mundkurv, fordi at det er, at han mor synes, at han har noget med andre hunde. Og det kan også godt være rigtigt, og så kan man tro, at der er en hund har en aggressiv adfærd. Og aggressivitet skal vi lige have op på vægtskålen, ikke? Hvad er aggressivitet? Aggressivitet er en drift, og drift er altså noget udefrakommende. Det vil sige, aggressivitet er jo ikke noget, vi får, når vi ligger og sover. Aggressivitet er jo ikke noget, der er, når vi er i vante omgivelser, der egentlig bare er. Aggressivitet er altså noget udeforstående, der kommer. Eksempelvis en anden hund. Og den hund, den kan vise sig nogle signaler, som har en aggressiv adfærd. Altså den anden hund. Og så bakker din hund måske op, eller også så gør den ikke. Men det er altså derfra, det kan komme. Og den viser det. Det betyder ikke, at du nødvendigvis har en aggressiv hund. Det kan være, at det er, at lige præcis den hund der, den sender nogle så dårlige signaler, altså med en dårlig attitude, ikke, kan vi sige. Så det er altså det, der afsted kommer af. Jeg håber, at vi i videoen her kan komme hen og møde to andre handhunde, som der står herhenne bagved. Jeg vil bare godt forklare lidt om, at stress og de her ting med, og det er så stor en faktor, at her, han er stresset. Der er ingen tvivl om, at han er stresset. Nu prøver jeg lige at æge ham lidt, du ved, for at give ham nogle feromoner, for at det er også en stressdæmpende. Altså, eller hvad kan man sige? Det er antibiotika imod stress, blandt andet. Du ved, når vi petter, når vi rører ved hinanden og alt det her. Det gør det også med dig og mig. Og I kan se, det misser lidt med øjnene nu, hvilket er en dæmpende adfærd, og hvilket er, det kan jeg godt lide, ikke? Det kan jeg se på den her afstand. I kan bedre se det, fordi I kigger direkte på ham. Men jeg kan udmærket også godt se det, fordi jeg er vant til at arbejde med dem sidelæns. Altså hundene. Det er godt skært. Og jeg kan se og mærke på ham, at deres stressen kommer lidt mere ned. Men den er ikke nok, fordi kløerne ligger sådan her i græsset. Specielt den venstre klo lige før, altså, eller fod. Og nu begynder han at sige, at jeg gider da godt have de der. Det er også fint. Det har han hele tiden gerne vil have. Prøv at se, hvor våd min bukser bliver. Og det er fordi, at han er i stress. Det betyder ikke, at vi ikke kan arbejde. Det betyder bare, at vi skal være meget varsomme, når vi arbejder. Fordi at her går han hen og bliver utrolig signalfølsom. Ikke at han er en signalfølsom hund, men der går de utrolig meget hen, når de er i det her mode, og går og bliver signalfølsom. Det vil sige, at jeg skal være meget, meget klar i hvad jeg fortæller ham, og hvad jeg egentlig gerne vil have. Sådan der. Jeg vil gerne sådan der, at han slapper lidt mere af omkring tingene, ikke? Inden vi gør det. Det er jo noget skidt, det her med, at altså, han har også trukket som ondt over. Han vejer 70 kilo. Det skal lige siges, at vi har ham faktisk på slank nu, fordi det er ikke godt for en rottweiler at veje 70 kilo. Heller ikke, selvom han er så stor, som han er. Altså størrelsesmæssigt. Han er også en høj hund. Det vil jeg opdage, når vi går en tur. Eller der. Så den her. Sådan der. Og et eller andet sted, så er det også synd, når det er, at de er så tykke. Fordi det er, I stjæler rent faktisk nogle år fra dem. Altså levemæssigt. Sådan en rotte bliver jo alt hvad over 10 år. Det skal vi være rigtig glade for. Så det er jo rigtig godt. Men ham her, han er 5 nu, og hvis man går hen og lever som tyk, sådan er det også, når mennesker, de dør også før. Og sådan er det bare for at gå ind. Organerne kan simpelthen ikke tåle det. Og det hæmmer også træningen, det hæmmer livskvaliteten. Nå, sådan er det. Det er en ting. Det her med at gå pænt og ordentligt, det er en anden ting. Hvis ikke, at vi får lært vores hund, og det gør jeg også igennem de her 6 forskellige øvelser, at det er, at det kan betale sig at gå pænt og ordentligt, lad være at trække snoren, så kan du altså ikke begynde på nogle af alle de andre ting, som du gerne vil. Altså, du kan ikke begynde at træne alt det her, som,
som andre hunde, mødet med andre hunde. Mor vil gerne have det på den måde, at det er, at hun egentlig kan gå forbi andre hunde, uden at han skal, du ved, have den store reaktion på det. Og lad mig nu vise jer med signaler fra de her to hanhunde. Hvad de viser af signaler. Jeg skal nok forklare om det, når I ser det. Og hvad hans reaktion så er. For lad os huske lige på, at når han møder en anden hund, så er der den her. Og trække den i snoren. Og det er bare ikke sjovt, når mig 70 kilo. Men lad os lige gå rundt her et halvt minut. Så kan vi gå hen og kigge på det. Så han ligger jo egentlig og hygger sig nu og siger, at det er sgu egentlig... Det er egentlig et meget sjovt liv at have det sådan her, og han stresser stille og roligt ned. Ikke? Nu skal jeg ham til at lære, og det skal jeg ikke, fordi det her har vi gjort, men at det kan betale sig for ham at gå efter mig og følge mig og lade være at trække i snoren. Og så går vi hen og kigger på drengene bagefter. Tyson, kom dreng. Så tager jeg selvfølgelig snoren op og siger til ham, kom plads. Og så går jeg væk fra ham. Altså sådan her, at det er. Jeg går hele tiden væk fra ham. Jeg går sjovt nok aldrig i den retning, han gerne vil. Aldrig. Og det er ikke noget med, at jeg går frem og tilbage, som alt det her. Nej, der tog jeg lige 3-4-5 skridt i lige ud retning der. Sådan så han ved, at hver gang jeg skifter retning, så, hey, jeg skal lige med. Ja, det skal jeg så. Og det vil sige, så begynder vi at få en hund, som I kan se her, som der ikke trækker. Og så gør han det der. Så går jeg bare væk, skifter hånd. Og tager herhen. Hov, nu tabte jeg den på græsplænen. Det er der nok en anden hund, der bliver glad for. Så tager jeg hånden ned her. Men prøv at gå med. Jeg ved, at kameraet kan lave en smutvej den der vej igennem. Så går jeg den anden vej. Fordi altså, kan kameraet møde mig herover. Så skal vi møde de her to hunde her. Nu skal han lige tisse meget. Det kan I ikke se. Men jeg står altså lige, og han får lige lov at stå og lave en streg op af hvad hedder det, op af busken. Det er derfor, det lige tager lidt tid for os at komme derover, ikke? Det var en stor tår, han skulle tisse her. Så er det. Vi må vente. Sådan er det bare. Så kan jeg bare gøre det, da jeg går den anden vej rundt her. Altså havevejen. Fordi så går det lidt hurtigere. Ja. Nu er det ikke så længe, så er jeg der. Bum. I har højst sandsynligt bare set, at der er to hunde derovre. Jeg stiller mig her. Sådan halvanden meters afstand fra den hund, der er herinde. Det er Nilo. Nej, det er Magnifique, kan jeg se. Og så er der vel 3 meter derhen til Nilo. Og hvad er det lige Tyson han gør? Det her handler om tilvalg og fravalg. De her to viser så dæmpende signal ved, at det er, at de kigger bare lige på ham, og så kigger de væk. De har haleføringen nede, stille og roligt. Nilo derhenne, kan I se, den vifter lidt med halen. Og de her tegn lader jeg Tyson stå og kigge lidt på og se. Prøv at høre, jeg stoler så meget på ham. I den træning, vi har lavet, og i alt det, han udviser, at hans første møde med dem, det er nu, altså sådan, hvor jeg siger, jeg tør faktisk godt at lade ham selv se, hvad er det, han gør. Så nu skal I se her. Han får lov selv at gå hen. Jeg er ikke en del af det, det vil sige, jeg går ikke derhen. Altså, jeg bakker ham ikke op. Så det vil sige, jeg står ikke ved siden af ham og siger, ja, nu tæver vi den der hund, der er derinde. Op med halen og en viften. Den går godt nok lidt hurtigt. Hvilket ikke er så godt, men det er jo gammel erfaring. Viften med halen er fin, hvis det er en stor viften, og den kommer nu. Kan I se det på halen? Sådan der. Det vil jeg egentlig gerne lige belønne ham for, at han bare lige får den der. Først så var den sådan her. Prøv at se hans hale. Op over ryggen, altså stort C, og så står den sådan her, hvilket betyder, hey, du skal ikke gøre noget. Og så da han fandt ud af, at han gør heller ikke noget, så kommer den her stille og rolige viften. Og så betyder det ikke noget, men fordi så er hunden glad. Det er den bare ikke, når den står sådan der. Men lad ham selv se løsningerne. Han kigger på mig, det er fint. Og igen, jeg står på afstand. De to andre siger bare, nå, det er det. Jeg belønner ham for det, altså Tyson, for den adfærd, han udviser nu. Sådan så, nå, det er bare en hund. Og så vil jeg da også godt lige belønne de der to drenge, der er her. Jeg smider lige nogle godbidder ind til dem, og jeg smider nogle godbidder ind til Magnifique der. Ja, de er bagved skat. Og så siger han, dem kan jeg da også godt lige tage. Det er fint.
så kan han få lov igen at stå og kigge. Hvad er det, der er med ham derinde? Og det skal lige siges til aller sidst i den her træning. Der tager jeg Nilo, så sætter jeg ham ind, og så sætter jeg Tyson her ind, så han kan få lov at gå og snuse til, hvad er det her med den her anden hanhund? Og det skal lige siges, det her det er altså voksne hanhunde. Og de ved godt, hvad livet også går ud på. Men det er bare noget med signalføringen. Prøv at høre, aggressivitet er en drift, som der kommer af et udforstående dyr, altså en anden hund. Og der vil vi bare godt have, at det er, at hvis den anden viser nogle gode signaler, jamen så viser vores hund ikke den her aggressivitet. Sådan er det. Jeg ser. Nu skal jeg bare være sikker på, at han ikke rammer herop, fordi der er til hestene, der har stået i hegnet, så jeg tager ham altså lige væk fra den her side. Ikke? Det er til hestene. Så vil jeg hellere have, at han møder ham på den her side. Der sker ikke noget. In case. Sådan der. Nysgerrigt. Det er godt, dreng. Sådan det er. Husk lige at rose ham for det, ikke? Og så vælger han bare at gå væk og sige, hvad er det? Prøv at høre her. Det er den her måde, vi arbejder med det lige så stille og roligt på. Det er, at inden vi... Altså, vi smider jo ikke bare hunden ud i Vesterhavet og siger, nu må du lære at svømme. Sådan er det. Altså, sådan er det ikke. Vi tager dem jo selvfølgelig med i svømmehallen. Giv dem korkbulte på, så, og du kan i øvrigt også bunde, hvis du rejser dig op. Det er den måde, man arbejder på det. Vi har langsomt travlt. Så god træning til jer andre derude. Så vil jeg træne videre med Tyson her. Jeg tror faktisk, jeg vil gå en tur i skoven med ham. Så god dag. Kom, dreng.